Hvornår er det nu, at man bruger stort begyndelsesbogstav, og hvornår er det, man bruger lille? Det skal vi se på her. På dansk skriver vi normalt ord med lille begyndelsesbogstav, men der er nogle undtagelser, som du skal kende. Lad os se på dem. En navn skal du skrive med stort begyndelsesbogstav. Det er navne på personer, byer, lande, bygninger med mere. For eksempel Karl, Darth Vader, Paris, Danmark, Kristiansborg. Ordene hedder E-navne, fordi det er noget, som har sit eget navn. Hvis E-navnet består af flere ord, skal du skrive alle ord med stort, for eksempel den lille havfrue. Alle andre navneord kalder vi fællesnavne, og dem skriver vi med lille begyndelsesbogstave. For eksempel dreng, by, land. Ugedage, måneder og højtider er navne, Så dem skal du også skrive med lille. For eksempel lørdag, december og påske. Undtagen Kristi Himmelfartsdag. Det skal skrives med stort. Navne på lande er ene navne, og derfor skriver vi dem med stort. For eksempel England og Englands. Men indbyggere og sprog er ikke ene navne, så dem skriver vi med lille. For eksempel englænder og engelske. Når et e navn sættes sammen med et andet ord til et sammensat ord, er det nye sammensatte ord et enavn og skal skrives med stort begyndelsesbogstav. For eksempel nord plus Jylland, Nordjylland. Du skal selvfølgelig også huske at skrive med stort efter punktum, udråbstegn og spørgsmålstegn, og i det første ord i en tekst. For eksempel: "Hvornår har vi frikvarter? Det har vi lige om lidt."